Og velkommen til Reality Award. Jamen, tak. Hvad er dine forventninger i aften? Jamen, prøv at, mine forventninger, det er, at jeg vil gå ind og fortælle. Prøv at, hvis I synes, at dronningen af vores land har det hårdt, hvordan tror I så, Kay har det? Altså, alle kender Kay, jeg skal gå rundt og sige goddag. Ej, jeg forventer, at det her det bliver en fucking fed fest. Prøv at synes, det er første gang, at alle reality er samlet på kryds og tværs. Det, prøv at, det... Og det betyder, at alle skal bare have sex. Hvad? Der skal knippes på alle sider. Er din pik hår? Den er ved at eksplodere. Hvem er din? Min pik, den er hår. Så prøv at synes, jeg skal bare ind og have en kæmpe fest, og jeg håber, at der bliver intriger og ballade på den gode måde. Okay, det er også fedt nok. Ja. Men altså, du går efter store nødder. Små fødder og store nødder, det ved du. Det ved jeg. Ja. Men det er rigtig fedt at se dig igen, Kay. Jeg glæder mig til at tage fest med dig derinde. Jamen, i lige måde. Vi ses på en rød løber. Det gør vi i hvert fald. Hej.